Jamen, er du sindssygt over Højegård? For sat, det var sgu da helt vildt, mand. Jeg tror sgu da, jeg havde en anden blackout. Ja, jeg tror sgu heller ikke, jeg kan huske det hele. Ah, det kan være, at pigerne de kan hjælpe os, når de kommer. Jo, hey, nu kan jeg sgu huske noget. Altså, der var hende der, hende den indfødt. Jeg mødte først på aftenen i går, ikke? Ja, hende ramte det lige over i dag. Ja, jeg var lige ude og jogge lidt for at forklare hjernen lidt, ikke? Så sad hun kraftigt op og taget af hus. Ja, hun har godt nok snakket om, hun er i tømmerlæverne. Jeg tror sgu, det var rent fantasi. Jamen, hvad fanden laver hun til der? Ja, hun var ved at slå noget sort pap på eller et eller andet, ikke? Og hver gang hun tog søm op, så glodede hun på det. Når hun brugte hun andre, smed hun væk. Så sagde jeg også til hende, hvorfor fanden gør du det, mand? Ja. Og ved du, hvad hun svarede? Nej. Dem, der vender spidsen ned mod taget, kan jeg godt slå i. Men dem, der vender omvendt, kan jeg ikke. Typisk dagbo, mand. Jeg sagde sgu da også det, det var da fuldstændig åndsvært at smide de andre væk. Det er klart, mand. Det er sgu da totalt tageragtigt. Den går sgu da brug på den anden side af taget. Hej, hej. Ah, hej, Pia. Fint, I kunne komme. Ja, for det er så pisse svært at få bord på Hotel Hyttefadet her i 29. Ja, vi har ikke stedt bord endnu, men kan ikke lige fikse nogle drinks derovre? Så styrer vi! Det plejer vi sgu da her på Gammelskab. Tjek lige min nye taske. Ej, wow, den er sgu da fed, mand! Ja. Ej, nu er den vel ikke fed, vel? Det sagde du bare ikke, det der bitch. Hej! Ja, jeg vil gerne lige bestille et bord til 4 i aften. Ja, jeg ved sgu da godt, det koster 5.000 kroner per mand. Selvfølgelig kan vi da betale. Hey, stik mig lige din fars datkort. Du hæver bare lige 20.000 kroner på 2900-09-09-67-35-15. Super, ja. Ja, vi kommer omkring midnat. Okay. Hvad, kommer der nogen, vi kan connecte med? Ole Henriksen? Fimse Ole! B.S. og Buber? Birte Røn? Hvad fanden laver hun der? Hvad med Frede? Han kommer vel ikke, vel? Nå, klar, det må du ikke sige noget om. Nej. Okay. Ja, men vi ses senere, okay du? Hej, hej. Så er det fikset. Ja, mand. Og så, piger. Vi skal bare se her. Sådan. Og sådan. Og sådan. Ah, super, mand. Og så lykker vi. Nu håber jeg så ikke, jeg får en bløder igen. Så kører det. Fed coke, den sparker ædre med røg. Er der nogen af jer, der kan huske noget fra, da vi gik hjem i morges til solopgang? Det er sgu da for dårligt, at man ikke kan se en solopgang her. Hvem fanden har bestemt, at der kun er en solnedgangsplads i Gammelskagen? Ja, det er vel de indfødte. Ja. Hør, der smuttede sgu da vist et par ting i går, da vi gik hjem. Gør det ikke? Jo, det er rigtigt. Nu kan jeg huske det. Men hvad fanden betyder fra have, har en af busstoppestedet? De hisser sig sgu da totalt op over ingenting, mand! Ej, fuck! Ikke igen! Og rolig, rolig! Jeg har lidt førstehjælp her i tasken lige der i vægten. Bare rolig. Okay. Kom nu lige lidt videre, ikke? Så kører vi! Jeg kører! Vi tager BMW'en, ikke? For der er alligevel ikke noget politi heroppe. Yes, det er min yndlingsbil! Og jeg troede ellers, det var en Porsche. Nej, ikke mere, for det kan jeg ikke stave til. Du holder lige ind med det der hus, hvor de har de der latterlige havenæsser til at stå ude i haven, ikke? Havenæsser? Ja! Så kan jeg sgu da bedre forstå, at de gjorde røv, da jeg bollede en af dem i går aftes.